Kære alle sammen, i dag er det 1. maj, arbejdernes internationale kampdag, og det har været siden 1889. Dengang opstod kampdagen på baggrund af kravet om 8 timers arbejdsdag. Og siden dengang, så har fagbevægelsen jo fået rigtig mange sejre igennem for helt almindelige mennesker. Vi kunne nævne sådan noget som sikkerhed på arbejdspladsen, 5 ugers ferie og nu her senest Arnepensionen. Og Arnepensionen, den er der 482 arbejdere her i Randers, der har søgt om. Så det er dejligt, at regeringens politik også virker for helt almindelige mennesker her i byen. Samarbejdet mellem regeringen og arbejdsmarkedets parter er simpelthen grundstenen i den gode økonomi, som vi har for tiden i Danmark. Vi er kommet igennem coronakrisen med en stærk økonomi, og det er vi på baggrund af 24 trepartsaftaler, som er indgået mellem regeringen og arbejdsmarkedets parter. Så vi har altså en stærk økonomi, og det har vi også brug for. For siden Ruslands invasion af Ukraine den 24. februar har verden ikke længere været den samme. Putins soldater har trukket et grimt spor af vold og død og ødelæggelse alle vegne, hvor de har været. Og Ukraines mænd er modigt gået til kamp mod de russiske soldater. En kamp for frihed, som vi skal huske, også er en kamp for vores frihed. Ukraine er jo en del af Europa. Og EU har aldrig reageret så hurtigt og været så enige, som de har den her gang. Europa ser ind i en humanitær krise. 6 millioner mennesker er allerede flygtet fra Ukraine. Mange af dem kvinder og børn. Nogle af dem er allerede kommet hertil, og der vil komme flere. Og dem skal vi hjælpe. Nogle gange kommer der tidspunkter i verdenshistorien, hvor man skal stille sig det rigtige sted. Danmark har valgt. Vi står sammen med ukrainerne om en fri verden. Den 1. juni skal vi stemme om forsvarsforbeholdet. Jeg håber, det bliver et flertal for et ja til at afskaffe forsvarsforbeholdet. For Danmark skal sidde med ved bordet 100% i fremtiden, når EU står over for trusler. Men Putins krig i Ukraine har også vist os, hvor vigtigt den grønne omstilling er. Vi skal være fri af Putins gas ved at sætte turbo på den grønne omstilling. Og det skal vi blandt andet gøre med genbrug, med flere solceller og mere havvind. Det giver danske arbejdspladser og dansk forskning. Danmark har nogle af verdens førende virksomheder inden for bæredygtig energi. Men når folk skal gå på arbejde, så er det også vigtigt, at de kan få deres børn passet i nogle gode daginstitutioner. Og her er det vigtigt, at vi har nogle gode institutioner med dygtig personale, og det er vigtigt, at vi har respekt for personalets faglighed. Sygdom er en af de største barrierer for, at vi kan få det liv, vi drømmer om. Og vi ved, at sygdom rammer socialt skævt. Og derfor så har regeringen også spillet ud med en ambitiøs sundhedsreform. Vi vil gerne have, at der skal følge penge med, når der bliver flere patienter. Og så vil vi også styrke samarbejdet mellem hospitalet og kommunen. Og det er jo rigtig dejligt, at vi har sådan et godt hospital her i Randers. Og det skal vi fortsat værne om. På forebyggelsesområdet er vi også nødt til at gøre noget nyt. Og derfor så har vi foreslået, at børn, der er født i 2010 og derefter, de skal ikke begynde at ryge. Vi vil også lave en 18-års grænse for salg af alkohol. Og det er simpelthen for at sikre, at vi giver folk nogle bedre livsmuligheder i fremtiden. Og et af elementerne i regeringens sundhedsreform, det er også at styrke sammenhængen i det nære sundhedsvæsen. Altså sammenhængen mellem hospitalet og kommunen. Og her inde i kollektivhuset lige her bag ved mig, der har vi Tryghedshotellet, som er et højt specialiseret sted, hvor man tager imod patienterne, når de bliver udskrevet fra hospitalet, men de ikke er færdigbehandlet. Og det er sådan noget, sådan nogle tiltag som dem, som vi skal have flere af rundt omkring i hele Danmark. Randers er også med på vognen, når det gælder klimatilpasning. Og det er jo blandt andet her på Østervold med vores regnvandsbassin, at vi har lavet klimatilpasning. Og det er jeg rigtig glad for, at jeg fik mulighed for at være en del af. Udover det klimatilpasning, så er det jo også livskvalitet for alle de mennesker, der bor i byen og kommer her i byen. Og livskvalitet for mennesker, det er også en af de ting, vi har kæmpet for altid som parti Socialdemokratiet. Og det er også en af de ting, vi fejrer 1. maj. I mit kvarter her i Sjællandsgade bor der rigtig mange arbejdere og pensionister. Det gør der sikkert også der, hvor I bor. Mennesker, der knokler for deres familier hver dag, eller har gjort det gennem et langt arbejdsliv. Det er jeres indsats, vi markerer 1. maj. Rigtig god 1. maj!